Hej og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen Dooms Only, og det vil sige, at vi kun må lande i Dooms... Dooms Domain hedder det. Okay, jeg slik, ja. Jeg lander hele dagen, eller ja, nogle timer, og så har jeg glemt, hvad det hedder. Det er skide godt. Først spiller vi sammen lidt Dooms som Billy, så gik hun, fordi hun skulle tidligere i sengen, fordi hun skal i skole. Og så spiller jeg lidt solo arena til sidst, og det gik semi. Altså, det gik udmærket, og også nogle skuffed momenter imellem. Ja, yeah. Jeg tror ikke, det er noget med at køre videoen, der er noget skuffet, fordi som sagt, jeg er lige den største gamer til det her, men jeg hygger mig alligevel, for det meste, og tiller lidt nogle gange. Det, ja, skide godt. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Lad os bare komme i gang. Lige den her lyd, den laver, eller den lyder nice, den her. Pjum, pjum, pjum. Jeg tror faktisk, at det var låst på dørene, det der pissigt herne. Alle sammen var combat. Jeg går lige over til det her sted herovre. Dem skal vi velbekomme. Den ser ikke åben ud herfra, men jeg ved ikke, om det er det. Det er den heller ikke, fordi den skal jo nemlig åben. Jeg kunne ikke se den alligevel, så det er lige meget. Jeg var ikke, jeg havde ret. Jeg synes altid, der er en grøn A i dem her. Jeg ved ikke, om det er mening. Filen røg der. Fuck, det er så bare A. Han har ikke set mig. Åbenbart. Harpoon fight! Jeg kan bare ned. Jeg gider bare ikke waste på det. Jeg kan ramme mig ikke noget med den her pune her. Warm up, for fint. Åh, han rammer en ramme 99. Han har 1 HP, den anden. Nice. Han rammer ham 99. Det er kraft, så ved man egentlig. Med hvad? Men blå pump, det vidste jeg ikke, man kunne. Jeg skal have en charge, ja. Jeg skal have en LMG. Det var et fesen bøs. Jeg har presset også for at få noget. Ikke røre. Med hvad? Med de der... Ja, handskerne der. Tæller det også i min bog? Nej, men det giver... Det er en sløsfisk. Hold det op, da. Ja, det er ret voldsomt. Åh, det gik lidt hurtigere. Okay, den... Det var okay, kæft, det var ude. Og fuck, jeg flyver højt, fordi jeg har hoprock. Getting in! Ja, han fik mig. Åh, oh, oj! Fedt tag. Så det er også fint, at jeg er lidt højt til loftet, så kan alle være her. Sjov. Ja. Ja, han er nok ham her. What? Han er død. Okay. Get ding in! Hvor mange skud har det bag sig lige? What the fuck? Nej, 100. Det er derfor, den er voldsom. Her som SMG, man kan holde på den længe. Ja, den ramte 110. Den anden ramte 50. Ikke i. Nå, det var ham, der ramte. Nice. Ja. It's raining LMG! Hallelujah! It's raining LMG! Jeg viser bare lige dominans, og lige bruger alle skuden. Fuck, det kan bare holde i bund længe! Det larmer bare fucking meget. Åh, her. Ja! Kan du bare levere med at lande så sent? Jeg er ikke sikker, hvad jeg skal lige. Bip. Han er ikke noget våben ham. Det er trist. Oh. Det er lidt akavet. Ja. Oj. Altså, hun fik hende op. Ja. Hun stikkede den sgu. Det må man sige. Nå, du er vel også easy til reboot-vaner, den er jo lidt hejtet, synes jeg. Den er passeret godt. Ja, det kommer lidt an på, hvordan man ser på det, fordi som regel, så lander jeg næsten halvdelen af dem, der lander. Jo, men nu... What? det var den store kugle der, fordi den, jeg havde over, over 30 HP, eller 35. Okay, fair nok. Det var noget af et overhåndskast. Ja, det... Hun hørte bare ingenting i min hoved. Nope, det ikke blevet ud. Det ser mærkeligt ud.
Jeg har to. Åh, oh, fuck. Okay. Jeg har simpelthen Famas hude og laser. Jeg har en sådan en. Den her. Den her. Pip. Fuck, healer jeg ham nu? nok. Jeg sidder over ved en anden en. Jeg vil bare gerne first hende der. Jeg vil også gerne first hende her med, ikke hun blev af. Hun nåede shockwave, ikke? Jeg nå, hun nåede hernede. Altså hende, hun løber stadig rundt med, jeg ved ikke, hvor hendes mark blev af. Vi første hende her. Ja, hende er hun... Hvordan er det en henchman, der her? Ah. Så vi skulle gerne være low hende. Jeg føler, jeg ramte hende en hjerte gang, men det var også med en combat source. Hvor er du? Men nu kommer der nyt hold. Så skammer nogle pumps her, tror jeg. Som den der. Og den der. Og den der. yes. Ej, hvordan han ikke blød her mere. Nu kan lige føre dit kort, der starter nu. Det kunne have gået rigtig galt, det. Kalkuleret ned til mindste detalje. Så ind i vinden. Han er blevet godt kommet ud. Nice. Og der har med sniberen. Han. Han har skjold igen. Det har han fra før. Tror jeg. Jeg håber du styrer på det, for jeg er ikke i nærheden. Det har jeg ikke helt. Han er low. Nice. Very nice. Ramt den 1.34. Nej, ja. Fuck. Ej, der er skadet min pumping. Og han har fuld HP den anden sted, ikke? Og du fik ramt den 1. Ah. Nej, jeg gjorde ikke. Det er dig. Gør det? Så ramte han begge tror, to med det. Jeg tror ikke, jeg fik ham i hvert fald. Ellers så gik han ud i storm. Jeg ved ikke, hvad det var ham, jeg døde til, tror jeg. Var det? Nå, okay. Jeg ved ikke. Jeg synes bare, jeg ramte kun John Wick. I don't know. Jeg kan høre, han lige kørte til stormen, og så stod stormen bag mig, så jeg ved ikke. Jeg crackede ham i hvert fald. Han cracked, han ramte 20 hvid. 24 ja, der er et helt andet hold derovre på. Okay. Så er de godt over. Ja. Yeah. Oh. Jeg er nok ved 2. Med Nate. Så han er plader. Oh. Han er headshotter. Nej, han er hvid. Han er virkelig hvid. Han dør nok for. Ja. okay. Der er ingen god kommentator her. Jeg siger lige alt, hvad der sker. Ja, jamen, det er fint, det er fint, det er fint. Så er jeg også med. Oh. Okay. He did it. Han er cool. Sund type. Jeg har den anden derovre. Det skulle ikke være sådan der. Han er også cool, nå. Åh, to LMG'er. What? Og call. Okay. Ej, what? Jeg forstår simpelthen ikke, hvad der gør. One and LMG. Ja, guldrevolver, den gør så. Ja, men Dr. Doom, han droppede skide godt. Næsten dansk. Han droppede et keycard. Nå, det så alt dit skjold, du fandt derude, det kan vi lige ud af tagen. Jo, det er jo lækkert nok. Jeg havde samlet lidt med. Hvad? Nu er der nogen der. Ej, gider. Pas på med det, Dia. Vi går lige sådan der. Er det to, der skyder på os, eller? Yep. Det er jo fedt. Ja, det. Ja, for troede du nok fister motherfucking pøls. Har du først dem? Nej. Kommer, jeg tror måske, det er bare et hold, så de bare er meget spredt. Han er virkelig hvid. Han bare givet op, jeg tror det. Ja, han gav op. Han står og kigger ind i væggen, mens sniper. Han har også kål ham her. Hvorfor har alle kål i dag? Eller bare i det her game, men altså. Ej, det kan man ikke. Ew. Har man også en kud det? Nej, det tror jeg heller ikke. Men det kunne være lidt fedt. Ja, ja. En headshot 105. Ej, nej, jeg headshot igen. Han skulle bare stige afsted. Han er low. Han er nok. Han er skaldet. Ej, jeg kan ikke bygge. Nå, det er fordi han er sådan en dum væg. Det giver ingen mening, hvorfor der er rockets med, når der ikke er en RPG med i spillet, eller en grenade launcher eller noget som helst. 200 IQ. Ja, det er det. Det er nogen, du mener. Fuck. Ej, så åbner ikke kisten! Oh my fucking god. Fuck, ej, der er en på mig. Han er low. Nej, han er på mig. Åh, oh, hvor er han heldig.
Nej, der har jeg ikke lyst til at redde masse til. Nej. Ej, der er 4 HP. Dang it. Billy smuttede, så jeg tænkte, jeg skal gøre det i solo. Jeg ved da ikke, om jeg skal gøre det i normal solo eller i arena. Arena, tror jeg. Ja, jeg prøver arena. Ja, vi ved jo, hvor vi lander. Det bliver lige der. Og det koster point nu også. Åh, shit. Det er måske ikke gennemtænkt. Så godt, hvad jeg ringer ned. For jeg kan godt dø også foran hele tiden. Nå, det finder vi ud af. Tror, jeg prøver at lande et andet sted. Jeg plejer altså at lande hernede. Fordi det er vant til, men jeg er ved at være ret træt af de, der lander herude, for der er altid nogen. Det er dumme hus der, så kommer de ind, og så er det så det første sted, de kommer til. Så måske moderne eller dog også lander der, kan jeg synes nogen, men altså, det gør det jo lidt, uanset hvor man er. Han får en AR, det synes jeg bare er super duper. Og hvorfor der skal være låst alle døre? Eller ikke alle døre, men det er godt nok tæt på. Det er da pisse sammen med nætterne. Er der anden, der kan brokke mig over? Ham her. Ej, du trælt. Det kunne jo have gået rigtig galt for. Ja. Jeg skal måske bare lade være med brokke mig. Det er bare, det går bedst sådan. Det var det, der heller ikke. Er der to, eller hvad? Hvorfor ham den anden af? Hvorfor? Jeg kommer til at smide Big Shield i stedet. Oh my god. Ikke noget pop det alligevel, men altså. Det er så et skuffsted eller andet, det er det. Hov, nå ja, man skal ud. Det er det. Dama. Der er andre, der har set den. Men det er heller ikke at lande i Dooms, så det er lidt snyd, hvis jeg lander derude, synes jeg. Ja. Det er ikke, nej. Ej, det er ikke fedt det her. Våben! Og nu fik han våbnet der, fordi jeg holdt tilbage en fucking hensmand. Det er ikke fedt. Det er ham simpelthen ikke. Han er ikke død. Jeg skal ikke skuffe det her. Er det en AI, der begynder at skyde efter mig? Du er ikke engang en person. Holy shit. Så! Jeg hader Dooms. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil mig lande der. Oh my god. Kæmpe déjà vu. Jeg spillede, når jeg ser den her video, så et par dage siden, hvor jeg ville optage, og så spillede jeg 2 solo games. Den ene gang, der overlevede der en med 7 HP, og den anden med 11, og så... Ja, så tiltede jeg, og så gad jeg simpelthen ikke mere. Oh my god. Kæmpe, så overlevede jeg ham der med 7 HP. Oh my god. Og der er før i dag med 4, og det... det er stramt, det er stramt, det er stramt, det er stramt. Jeg skulle måske ikke bare have håndtet ham der, men altså... Han er så låst, så han har lyst til, han skal ikke have lov til at heale, han har sikkert flopper og så alt muligt også, så det hedder man ikke, han skal bruge, og... Oh my god. Scoped AR. Og det er den eneste kiste, der er spawnet. Hvor er noget der? Harpun. Okay. Og det er det, eller hvad? Fedest. Hej. Bum, okay. Voldsom loot, hun finder her, synes jeg. Okay, der er bare masser af minis. Okay, det er combat er så lort, men altså... Udover det... Det er min LMG, den der. Så åbner vi lige her. Bip, bip.
Og så går vi lige her op, tager vi den der. Nej, det er ikke, det er den dårlige. Hvor den anden der? Den der tager vi. LMG'en, det er ikke... Jo, den skal jeg med. Ja, det er mit loadout. Fuck it. Shut up. Ej, der er så mange gode ting, jo. Det er kæmpe struggle. Det er lige så, det minder mig så meget om, jeg ved ikke hvorfor, det er også for mig, der er en kæmpe nørd, ikke? Men i Pokémon, der kan man kun have fire sådan angreb på sin Pokémon, og jeg synes tit, man lige godt lige kunne bruge et femte. Det bliver godt også Big Shields. Men altså, jeg skal ikke bruge en. Jo, jeg skal sådan her. Skal jeg lige finde en pump eller andet. What did you say to me? Beach. Nå, hvor skal jeg hen? Jeg skal derovre. Jeg ved, om der har været folk herovre. Det har der nok højst sandsynligt været. Nej, måske ikke. Så bare lige til challengen. Det er den der weekly, hvor man skal... Noget med de der kister der. Jeg tænker, det kan vi da godt lige... Wait. Mate, jeg er lige ved midt i noget her. Jamen, der har jeg jo en mere fed shotgun til at fejre faktisk. Er I så der? Kom, hvad der lort! Wait! Så er der en anden også! Jeg hader Arena. Jamen altså... Jeg er jo død, jo. Jeg har ikke noget raw heal. Jeg skal også løbe sådan. Jeg tror, jeg er død. Jeg skal ned i vaulten og have nogle, noget medkits eller et eller andet. It's my only chance at survival. Jeg vil bare have overklare min challenge, så kommer der to, mand. Hvad er det for noget lort? Og så har en combat al... Altså... Ja. Det er lort. Der er bandage der. Jo, vi skal poppe et par stykker, der mine dør. Ja, der er medkits. Okay, skide godt. Der er der en medkit, et medkit eller hvad? Ja, så tager jeg... Nej, der er ikke mere der. Okay, så tager jeg kål med. Jeg kan selvfølgelig fiske med dem her også. Det er rigtigt. Det er lidt glemt. Det er også voldsomt, man kan det. Altså, hvad er det for noget? Der sidder sgu der en her. Han har også en combat. Jeg havde combat. Jeg rammer for langt tænkt. Men ud over det. Fuck, jeg fik også næste for. Han healede mig. Det kan jeg godt lide. Men jeg har combat, som sagt, det er lort. Altså, få det væk. Få det væk, bare buff den. Altså, jeg tror virkelig... Altså, hvis den blev buffet, jeg tror ikke, det ville gøre nogen ting, for jeg tror stadig, at pumpen ville være strong. Men så er man stadig ikke sur over at have en combat. Det er sådan, det de gjorde med taggen. Den blev også bare pisse sammen under skrald. Altså. Det er faktisk lige før, jeg kan bruge den her buen frem på den her. Jeg overvejer det, men... Den har ikke så mange skud, så det, nej, det bliver combatten. Så går jeg sur, jeg havde en dårlig dag. Ja, yeah, noget siger mig, det har ham også. Sin grå pump. Nej, jeg prøver at combat over en grå pump. Hvis du var grøn, så har jeg taget den. Jeg lægger sgu en grøn pump. Det er den, vi går med. Fuck. Okay, fedt. Hvad skal man chokke, når man bare kan læse den der med sin AR? Det var kaldet close one, det der. Skulle gå galt. Måske ikke smart, som sådan, jeg gjorde det her. Jeg kan, han har en big pump. Edit. Thank you. Og så kunne en big pump noget også. Thank you. Hvor har jeg jo Groot, der sidder der? Hej. Det. Du må godt lade være med. Phew. Der var han. Kan jeg ikke ham? Jeg kunne godt.
Det kunne... Det skulle jeg ikke satse på det der, fordi... Altså, hvis han havde one-pommet mig der, så havde jeg tiltet så gevaldigt meget, og så havde jeg nok ikke orket at spille mere. Ja... Det var skoft. Det er det, jeg vil kalde det. Jeg fik ikke færdig den der dumme kiste, jeg gerne ville have ude i stormen, fordi der blev angrebet to lige pludselig. Nå. Fik du win. Det er ikke dumt at slutte af på, det synes jeg ikke. Hvad, så er division 5 nu. Okay. Contender League hedder det så. Ja. Åh, jeg får en loading screen. Fuck, hvor nice. Nå. Det var simpelthen det for den her video. Dooms only, det gik. Semi. Sådan der. Ja. Har I nogen idé til challenges? Det kan både være sådan generelle challenges, sådan til hele videoer, eller til det der skinbestemmer challenge tingeling der. Der kan jeg lige hurtigt... Ej, jeg tager lige ved mig load. Lige hurtigt gøre sådan her. Så må I lige pause, hvis det er. Men det er sådan, at det jeg snakker om at gøre snart igen. Og der skal jeg have nogle nye idéer til nogle challenges. Ja, jeg har skrevet sådan noget ned som... Mythic Own. Ej, den er nok ikke god. Men at man kommer stadig i biler, og man skal... bruge fisk, de der nye fiskeeffekter og sådan ting. Ja, det laver vi nok en anden dag, det er ikke lige nu, men hvis jeg har nogle idéer, så må jeg godt skrive ned i kommentarerne. Ellers så bare tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den gerne et like og abonner på kanalen, det var så kæmpe så pris på. Ja, det er rigtig, rigtig godt. Hej.